Ja, velkommen til FDF Lejrcenter Møllegården i Vorså. Jeg står her på første salen i vores udvendigt nyrenoverede hus. Vi har et problem her på første sal, og det er vores gulve. De knirker, og de har det ikke alt for godt. Som I selv kan høre, så når jeg går en lille tur baglæns her, lige nøjagtigt på det her sted, hvor jeg står, er jeg gået igennem. Og derfor har vi haft en lokal tømrer til lige at komme og lave noget forstærkning af de bærende bjælker. Det vi søger jer om, det er simpelthen gulvplader og materialer, fodlister osv., så vi kan få det her til at være. Problemet er også, at når vi går her, støj nedenunder. Hvis der er småbørn, der sover i værelserne nedenunder, så vågner de simpelthen. Og så har lederne et vældig hyr med at få dem til at falde til ro igen. Ja.